og 30 minutter på stranden. Med op til 24,4 km på literen er det svært at komme udenom BMW 3-serien. Se dine muligheder på bmw.dk/firmabil. Den gode leder får det bedste frem i sine medarbejdere. Det er det, det handler om. At fremme de gode idéer. At fremme det gode samarbejde. Evne at fremme de evner, som andre måske ikke engang aner, de har. Så ledere og team når de mål, der skal nås. Mercurii Urvalg har mere end 40 års erfaring i at få den enkelte leder til at vokse og teams til at præstere. Mercurii Urvalg, fordi mennesker betyder alt. Efteråret er på vej, og fru Storm vil stadig gerne have et godt indeklima. Jeg lufter lige ud. Er du også træt af gennemtræk? Så brug energien rigtigt og få Lindab Villa Ventilation. Bestil et uforpligtende tilbud og vind et weekendophold på villaventilation.dk. At få værdi for virksomhedens penge drejer sig ikke om at spare, men om at se på, hvad I får for dem, I bruger. Så i stedet for at bruge for mange kræfter på at finde ud af, hvad der kan undværes, er det måske bedre at se på, hvad der skal til. Hos os får I det, I behøver, og vi gør det, der skal til for at holde hjulene i gang. Også når det brænder på. 73% af alle danske virksomheder er kunder hos os, fordi de har en forretning, der skal køre. Jeg er først og fremmest personlig. Jeg kan være vigtig, kærlig, vred. Lige hvad du vil have, jeg skal være. Jeg har ventet med glæde og nogle gange alvor. Jeg bliver altid modtaget med opmærksomhed og respekt. Jeg er brevet. Et brev betyder mere. Hvad kan vi gøre, når du vil have noget til at vokse? Hvad kan vi gøre, når du vil føre noget videre? Hvad kan vi gøre, når du selv vil bestemme? Hvad kan vi gøre, når du får tiden tilbage? Du har sikkert mange spørgsmål til din bank. I Sydbank har vi også et til dig. Hvad kan vi gøre for dig?